lidt blødere bund under fødderne. Der er ingen, der har vandflasker med, for man drikker bare vandet i kløften. Det er frisk kildevand fra bjerget, og det er kun en 4-5 grader varmt. Herefter går det nedad. Vandfald forseres med hop, og klippesiderne passeres med ræb. Så skal der svømmes den korte vej over de små pools, inden der igen skal hoppes. Og der skal mod til. De korteste spring er 2-3 meter, og det længste er 10 meter højt vandfald. Her kan man dog rappelle de første 3 meter for at gøre det mere overkommeligt. Det er en udfordrende tur, men med en professionel guide som Bob, der altid har øjenkontakt og fornemmelse for, hvad deltagerne er i stand til, bliver det en fantastisk oplevelse. Efter det sidste hop lægger deltagerne sig på ryggen i det varme vand i Savabohinka-floden. Man driver afsted i de rolige vand under trækronerne i 10 minutter, indtil man når tilbage til turens udgangspunkt. Tvillingerne Cammy og Sarah fra Canada fik udfordret deres højdeskræk. Canyoning, we love it. I think it was a real kind of exciting adventure for us. It's a little bit scary, a little bit challenging. Canyoning really helped me overcome a lot of my fears, that's for sure. Yeah, it's just a lot of fun and great. It's exhilarating. First it's hiking and then all of a sudden it's jumping off cliffs and then it's swimming in freezing cold water, but it's all so fun. Beautiful. We love it. So beautiful here. It's probably the best place we've been so far, I reckon. Yeah, it's so beautiful. Canyoning er blot en af mange oplevelser i området omkring Blædsøen. We ran into quite a few people. They said, go to Lake Bled. You absolutely have to do it just for even a day. But we stayed for two, and even that's not quite enough. It's just there's too much to do. It's there's great. So much to do. Yeah. Efter en dag med ture på floden eller i bjergene, kan det være godt med et varmt måltid mad på restauranten på Camping Sobats. Efter spisetid er der show på campingpladsens scene. Her opføres forskellige forestillinger hver aften. Denne aften er det slovensk folkedans. Der er en hyggelig stemning blandt campingpladsens gæster, der kommer fra nær og fjern. Og de unge dansere og musikere er stolte og glade. Feriestemningen er afslappet og oser af hygge. Campingpladsen er en god blanding af, at man kan slappe af og bruge naturen aktivt. En aftentur til Blædslottet er også en helt speciel oplevelse. Det gamle slot er åbent for besøgende. Her kan man gå på opdagelse, spise på restauranten og nyde udsigten. Blædsøen med den lille kirkeø i midten ligger smukt indrammet af bjergsiderne og byens lys. Fra det gamle forsvarsanlæg kan man se solnedgangen over nationalbjerget Triglav. Vi fortsætter til den anden campingplads i dette område, Camping Term Chatez. Camping Term Chatez ligger i det sydlige Slovenien. Stedet er opkaldt efter trolden Chatez, der ifølge lokale historier var trolden, der for ca. 200 år siden fandt de varme, helbredende kilder. I løbet af de 200 år, der er gået, er området blevet besøgt af folk fra hele verden, der troede på kildernes helbredende effekt. I dag kommer her også mange, der bare gerne vil have sol og vand. Morten Tarp har taget sin familie med på ferie til Term Chatez. Jamen det er jo bare et kæmpe stort vandland. Der er jo 9 pools, og der er både noget for de store og noget for de små. Så nu har vi 2 piger med på, på 9 og 12, så det er jo super godt det her. Vi vælger fra, at det er et sted, de kan få tiden til at gå. At der er masser af vand og sjov for dem. Og så når de har det godt, så har vi det også godt. Og her er der nok at tage fat på, hvis man skal have tiden til at gå. Her er en piratø. Her er vandlegepladser. Her er en olympisk pool. En borg. En 450 meter lang flod, hvor man kan drive afsted i en gummiring. Her er et utal af pools. Man kan ligge og slappe af på græsset og få farve på benene. Eller man kan plaske rundt i bølgebassinet. Der er vandgymnastik hver dag i et af de store bassiner. Der bliver gået til den og danset igennem for fuld musik. Da familien valgte Camping Term Chatez, var det især én ting, der trak.
Jamen det har vi valgt ud fra Vacansolets katalog. Vi har simpelthen siddet og bladret i det, og så var det de høje rutsjebaner, der tiltrak. Og så var det ikke så meget, det var ikke så meget, hvor langt der var hernede, men nu kommer vi fra Italien, så det her det passer ind i OK som, plads 2. Og spørger man pigerne, hvad det vigtigste på ferien er, lyder svaret prompte. Vandrutsjebanerne. Når man har pigerne med på ferie, er der dog også en anden ting, der skal være i orden. Bare vandet er rent, og forholdene hernede er super gode. Altså, også toiletforhold og sådan noget, det er jo rigtig, rigtig godt. Især når man har piger med, så går de jo meget op i det. Så det skal være i orden. For familien her har dagene sin faste ferierytme. En typisk dag for os, det er, at som regel vågner jeg først og står op, og så lader de andre sove lidt længere. Får noget kaffe for mig selv, og så får vi noget morgenmad. Og så hvis ikke vi skal andet end i vandland, så kan det kun gå for langsomt for pigerne i hvert fald at komme i vandland. Og så har vi noget frugt og noget vand og noget kiks med herop. Og så henter vi noget frokost og spiser også ved vandet i løbet af dagen. Og så slutter vi som regel sidst på eftermiddagen. Så har vi fået vand og sol nok. Therm Chatez er også et sted, hvor man kan slappe af og blive plejet. Det er det største kurbadested i Slovenien. Sundhed og skønhed kan få et ekstra boost med massage, ansigtsbehandling, spabad og meget mere. Her kan man styrke velværet med lidt forkælelse i flotte og rolige omgivelser. Therm Chatez ligger midt i Sloveniens vinland, og Istonich-familiens vingård er åben for besøgende. Vingården ligger tæt på Kroatien. Grænsen går midt gennem dalen. Men mange landmænd ejer jord på begge sider af grænsen. Derfor kan man fra gården se en grænseovergang, der kun er for lokale landmænd, der skal passe deres marker i Kroatien, altså uden for EU. In 1968, Janis Istonich purchased the vineyard in Mizerskov, a region which has been famous for good wines for centuries. På en rundvisning kan man se maskineriet og høre, hvordan familien producerer de museerne vine. And also the time when we brought the wine here, and also some small informations what we about this wine. Vinkælderen bliver også vist frem. Now we go down to the cellar where we can stock bottles. Vinbunden Janis er tidligere målmand for det jugoslaviske fodboldlandshold. Dengang var hans spillertrøje sort, og der stod nummer 1 på ryggen af den. I dag producerer de en vin, der hedder nummer 1, og den er naturligvis iklædt en sort makat. Black. Okay, yeah, black dress. And number one, the goalkeeper. Efter rundturen i vinkælderen er der smagsprøver. Og den boblende vin skal naturligvis åbnes med sabel. Tilbage på campingpladsen møder vi endnu en dansk familie, der slapper af i skyggen oven på eftermiddagens badeture. Familien har 3 døtre. Det kan godt være en udfordring at blive enige om, hvor sommerferien skal gå hen, når man er mange om at bestemme. Når vi skal vælge sommerferie, så går vi på feriemesse og bestiller en masse katalog hjem på nettet der, og bestiller gerne over nettet og det hele. Så det, og så sætter vi selvfølgelig og snakker sammen om, hvad jeg kunne tænke sig. Og det går rimelig nemt. Det er næsten mig, der bestemmer hver gang. Familien tager gerne på campingferie. Min foretrukne ferie, det er at få en campingplads på grund af kontakter til dem, der bor ved siden af, og ellers generelt danskere i det hele taget. Jamen, det er en campingplads for alle, store og små. Der er faciliteter for store og små. Ja. Der er både lejeland for små.